Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her bitte video. Jeg vil i dag forklare jer lidt, hvad jeg mener, når jeg har sagt, at jeg skal flytte. Fordi hvis I har set på min livestream, så har jeg forklaret, at jeg skal flytte. Hvis I har set i min update-vlog for noget tid siden, har jeg sagt, at jeg skal flytte. Der er nogen, der har været lidt forvirret omkring det, fordi jeg har sagt, at jeg flytter i eget hus. Og der sidder I nok og tænker, Jackstyle, du er der kun sådan 15-16 år, du kan da ikke få eget hus, det er du da ikke gammel nok til, du er da ikke råd til sådan noget. Jamen, du tjener så mange penge på Twitch alligevel, det har du råd til. Det... Du har YouTube money, du har råd til det. Nej, jeg vil lige forklare i den her video, hvad jeg mener med, at jeg skal flytte i eget hus. Fordi jeg kommer til at flytte i et hus, hvor jeg bor for mig selv. Uden mine forældre. Men teknisk set, og jeg får både køkken og soveværelse. Jeg får hele svineriet, som et normalt hus har. Men jeg vil lige forklare i den her video, hvad jeg mener med det. Og så håber jeg, I vil læne jer tilbage og lige høre min forklaring. Som sagt, jeg flytter, og det bliver den 15. august i 2017, altså lige efter sommerferien. Eller det er ikke der, jeg flytter som sådan, men det er der, at den, der bor der nu, de skal være ude af huset, og der kan jeg begynde at flytte mine ting derover. Og jeg tænker nok, at mit bord og min computer og noget tøj og sådan noget, det kan jeg sagtens flytte derover allerede på et par dage. Så der tænker jeg allerede, at jeg kan streame derfra. Så måske allerede den 20. august, tænker jeg, der kommer der allerede streams derfra, fordi der er allerede lagt net ind og hele svineriet. Der skal bare, jeg skal bare op og sætte min stream i gang. Og det skal selvfølgelig også lige indrettes og sådan noget, men det tager vi hen ad vejen. Jeg tror i hvert fald, jeg kommer til at streame derfra allerede fra den 20. august og lave YouTube derfra måske også. Jeg kommer selvfølgelig også til at bruge det her hus, for det har vi ikke solgt endnu. Det kommer vi til. Men eller måske leje det ud. Det har vi ikke helt fundet ud af endnu. Vi kommer til at leje det eller sælge det i hvert fald. Det er i hvert fald planen lige nu. Og den grund, vi har købt med huset på selvfølgelig, altså med have, med hus og hele svineriet, det er 70.000 kvadratmeter. Og der tænker jeg nok, 70.000 kvadratmeter, hvad fanden? Hvor meget er det? Det hus, vi har lige nu, det er omkring 200-250 kvadratmeter, mener jeg. Det er omkring 200 kvadratmeter, cirka. Og så med haven til, det ved jeg ikke sådan helt rigtigt. Men I kan nok godt forestille jer, vores hus lige nu, 200 kvadratmeter. Og en normal lejlighed, den er omkring 100 kvadratmeter. Så kan I nok forestille jer, hvor meget 70.000 kvadratmeter er. Det er så meget grund, vi får, men det er også sådan mark og sådan noget. Fordi det hus, vi har købt, det ligger sådan lidt op nordpå, hvor der ligesom er mulighed for at have så meget grund til ikke så mange penge. Jeg tror, vi endte med at give omkring 4,5 millioner for huset. Så det er sådan rimelig dyrt for et hus, men igen, vi får fandme meget for pengene, fordi vi får to hus, og det er også derfor, jeg kan flytte i hus alene. Nu tænker jeg nok, at jeg ikke har råd til 4,5 millioner kroners hus. Det har jeg heller ikke, men derimod, så er det fordi mine forældre, der er et hus, der er et nyt, på grund af et nybyggeri fra 2009. Det jeg flytter ind i derimod, det er et 100 år gammelt hus, der ligger lige 10-20 meter ved siden af, hvor der både er seng, der er soveværelse, der er badeværelse, der er køkken, der er stue, der er opbevaringsrum, hvis man nu skal sådan have sodavand og sådan noget andet. Det er der i det hus der, som jeg flytter over i, og jeg kommer til at få for mig selv. Og det har jeg planer om at lave om til et fedt studie. Jeg planer om at kunne invitere nogle venner med hjem og holde noget fest og sådan noget, fordi nu starter på TX, så der skal nok blive lidt der. Men der kan jeg lave det sådan til mit crib og sådan noget. Og jeg får mig der et køleskab, hvor jeg fucking kan have mine energy drinks og mine soda vans and my beer if I going to buy some beer. Så det hus, jeg flytter ind i, det er 100 år gammelt. Det er mine forældre og min søster og min storebror og min storesøster. Måske hun bor ikke lige i landet lige nu. Hun bor i Østrig, mener jeg, med sin kæreste. Det hus, det får de, og så får jeg det gamle, der er 100 år gammelt. Det er slidt, det er lidt gammelt, men det er fint nok til mig, fordi jeg kan få mit eget hus, og jeg kan bo lidt mere selvstændigt, hvilket jeg synes, der er fucking fedt. Og i forhold til, at jeg kun er 15, så er det nok en rimelig sjov chance at prøve at få på sig. Så det ser jeg frem til, det bliver spændende, og jeg glæder mig fucking meget. Godt nok er der ikke varme derovre, der er sådan en ting, man skal smide nogle piller ned i, der kan brænde. Men min computer, den har AMD-processor, så den bliver rimelig varm. Nice. Men i hvert fald, det flytter jeg ind i, og det skal indrettes. Jeg regner med at bare være mega bistand, så jeg kører ned i genbrugsbutikken hernede i Vadum, fordi den er bare fucking grand day. Der har jeg tænkt mig altså bare at købe nogle gamle sofaer, nogle gamle liggestole, fordi jeg tror, man sådan en sofa dernede koster sådan 200-300 kroner. Det er jo fint nok for mig, sådan en gammel lortesofa. Og så jeg tror, man kan faktisk få nogle lænestole dernede. Det der, man også sådan kan slynge fødderne op på. Det koster et eller andet 250 kroner, det er fucking billigt. Så jeg går bare ned og så bare fyre et genbrugshaul. XD, kvindelig beauty YouTuber. Nice. Så der er i hvert fald planer om at indrette det med sådan nogle slags møbler. Og så en hovedsageligt stuen, det skal egentlig bare være mit setup. Det skal være et spisebord. Og så skal det være med sådan noget foam på væggene, så der er lidt lyddæmpende derinde. Derudover, så har jeg også nogle billeder derfra. Jeg var nemlig ude i dag og se, hvordan det så ud. Og hvordan jeg ligesom gerne vil indrette det. Ligesom sådan tænke lidt over, hvad jeg gør, når jeg flytter ind. Og I kan se, jeg har ikke nogen billeder inden for huset af. Men I kan se huset her. Det er det, mine forældre de skal bo ind i. Som der også ser sådan rimelig nyt ud. Det er fra 2009 af, så det er forholdsvis nyt. Det er også meget lækkert. Der er rigtig højt til loft inde i stuen også. Og så er der det her hus, som er det, jeg skal flytte ind i. Det ser lidt slidt ud, det ser lidt gammelt ud, men det er sgu fint nok for mig, fordi det er mit eget hus. Jeg skal ikke betale en skid for det, for jeg må ikke betale en skid for det. Så det er fucking nice, og det glæder jeg mig fucking meget til. Og I kan også lige se et billede af haven her, fordi det er mucho motherfucking grand day. Altså, det der er indhegnet, det er haven. Resten, det er bare mark, som vi kan bruge til whatever, hvis vi nu vil ud og køre traktor. Vi får faktisk en traktor med huset, så det er fucking nice. Men i hvert fald, guys, jeg håber, I fik et lille indblik hvorfor jeg flytter. Det har jeg faktisk ikke fortalt. Vi flytter, fordi vi godt vil have noget mere plads. Jeg håber, I ved nu, hvorfor jeg flytter, hvor jeg
I skal ikke vide, hvor jeg flytter hen. Jeg flytter til Vestbjerg. Jeg håber, I får et indblik i, hvorfor jeg flytter, hvor jeg flytter hen, hvordan det kan være, at jeg flytter ind i mit eget hus som 15-16-årig. Og ja, jeg håber, I bliver lidt klogere. I hvert fald, tak fordi du så den her video, og hvis du kunne lide den, så må du meget gerne smide et like. Og hvis du er lige så pumped på, at jeg flytter i hus. Det kan være lidt mærkeligt, at I skulle være pumped på, at jeg flytter i hus, men jeg kommer til at lave noget meget federe content. Jeg kommer til at få ro. Jeg kommer til at kunne lave flere late night streams. Jeg kommer til at kunne bare smække ud med content, fordi jeg bare får mig lavet crypt, der jeg ikke bliver forstyrret i. Så det er fucking nice. Hvis I glæder jer lige så meget, som jeg gør, smid et like. Skriv en comment, hvad I synes om huset, fordi jeg synes, det er i hvert fald det er pænt dope. Og i hvert fald, så ses vi egentlig bare i min næste video. Vent. Det går lige op for mig, når jeg kigger her på flipskærmen. At jeg skal sige farvel til Gex.